Et godt alternativ til uldsokkerne er et gavekort til Kolding Go Kart Center. Jeg har dem for 100 kroner og op efter, og de er pakket ind, så de passer perfekt under juletræet. Se mere på koldinggokartcenter.dk eller besøg os alle dage fra 15 til 21. Køb din julegave hos Sengespecialisten. Frem til jul kan du spare 100 kroner på hovedpuder fra Tempur, Tempracon og Dunopillo. Vi har også et bredt udvalg i senge fra Auping, Tempur, Wonderland, Dunopillo og Aqua Waterbeds. Velkommen hos Sengespecialisten. Hej og velkommen hos Hoka. Vi flytter op på motorvej nummer 5, og vi har et super juletilbud. Det er Ege Soft Dreams, fås i mange farver og mange størrelser efter eget valg. Så kom ind til os, så laver vi en super pris hos Hoka Motorvej 5 i Kolding. En af årets julegaver er fra Cote Deluxe, er stejlingjern fra GHD til 1599. Udover stejlingjernet medfølger føntørre og taske med i købet. En anden julegaveidé fra Cote Deluxe er gaveæskerne fra Paul Mitchell, hvor man får en shampoo og en conditioner fra ca. 240 kroner. Vi ses i Cote Deluxe, Slotsgade 13. Rigtig glædelig jul. Eddies julegave 2009 kunne være denne lækre strik med tilhørende skjorte, som fås i et udvalg af lækre farver. Disse lækre chinos fås i et hav af lækre farver. Velkommen hos Mr. Hybner. Her hos Mr. Hybner kunne vores bud på årets julegave være et par smarte jeans, en smart skjorte til, og prikken over i kunne være en strik. Eller også kunne det være sådan en pakke med 5 par strømper til 199. Mit navn er Knud Erik, også kaldt KE. Jeg vil gerne vise jer min urmærkeforretning, der ligger her i Jernbanegade. Det er en specialforretning i ure med et meget stort udvalg i armbåndsur. Og dette mærkeur, det er et Oris-ur, og det er en Bob Dylan-model, der er lavet et ganske få stykke, 3.000 i alt. Vi har også urmærker som Eterna, Movado, Rado, og det er endda som eneforhandling. Til børnene kan vi vise flikflakurene, en virkelig god julegave. Og til de unge mennesker, der elsker mode, der har vi også de rigtige mærker. En god julegave er Guess og CK-ure og mange flere modeure. Kig ind. Her i Fitness One vil vi gerne give en lidt anderledes og utraditionel julegave. Det kunne fx være et gavekort her til Fitness One, eller til en af vores mange behandlere her i huset, som for eksempel kunne være et gavekort til en kostvejledning og en personlig træning, hvor man kommer rundt i centret og får træning og får lidt uddannelse omkring ens kost. Rigtig glædelig jul her fra Fitness One. Velkommen til Intersport og vores nye Adidas Store. Butikken her er faktisk den første af slagsen, det vil sige, at der er kun én Adidas Performance Butik i hele Danmark. Og det er her i Kolding Storcenter. Derfor har vi lige et par friske julegave hit, hvis du også er klar. Er du klar til VM i Sydafrika? Det er vi. Kom ind og køb den nye landsholdstrøje. Når du køber din nye løbesko, er det utroligt vigtigt med den rigtige råd og den rigtige vejledning. Den får du her i Adidas-storen. God jul og godt nytår.